så nu er vi kommet derned til, hvor kabinliften den starter. Man kan se, det er et lidt større sted. Så tager jeg min ski af. Hop. Og lige samler dem op. Og når man samler skiene, så putter man dem sammen sådan her. Så. Og så går jeg herover. Og så skal man igen igennem et sted, hvor at man lige kan scanne sit kort. Det gør jeg her, sætter kortet op til. Så kører en god tur, siger den. Hej. Og så når jeg kommer herover, så kan jeg sætte min ski op i her. Ned i. Super smart. Og så er det bare at sætte sig ind og hygge sig og vente, til man kommer op. Man må jo tage sine skibriller op.